Okay, hej. I dag der er vi taget ud til Kabeltrumlen, hvor jeg står med Tanja, som lige vil fortælle lidt om nogle af de produkter, som de laver i samarbejde med os fra Venti. Vi har et rigtig godt samarbejde med Venti omkring en del af deres restprodukter, hvor vi bruger dem som add-ons til vores produkter, blandt andet her på vores plantebord, hvor man kan få en topplade sat på, og det er der rigtig mange kunder, der vælger, da det giver en lidt bedre mulighed for at stå og plante ved bordet, uden at der falder en masse jord ned igennem trallerne her. Så det færdiggør produktet på en rigtig fin måde. Så har vi også vores plantekasser her i genbrugstræ, som også passer rigtig fint ind i Ventis restprodukter, som gør, at produktet giver et rigtig fint generelt udtryk, og det giver lidt mere sådan samme æstetisk pakke til kunden. Så vi er rigtig glade for samarbejdet her. Vi sætter også stor pris på det, fordi det jo netop giver os mulighed for at få brugt nogle af de metalrester og stålrester, som vi automatisk vil få i produktionen. Så det er super fedt, og vi er også glade for det. Dejligt med noget grønt. Ja.